Velkommen til Films TV. I dagens udsendelse anmelder vi ugens nye premierefilm, og så vil vi også tale med den danske instruktør Christian E. Christiansen, som i øjeblikket er aktuel med den amerikanske thriller The Roommate. Derudover kigger vi på nogle af de andre danskere, som har slået gækken løs i Hollywood. Velkommen til. Der er stort skuespil over hele linjen i det rørende franske holocaust-drama, de kaldte hende Sarah. Ikke stort som i store armbevægelser og blødende sentimentalitet, men snarere subtilt og befriende underspillet, som især franskmændene mestrer det. Engelske Kristen Scott Thomas, der har boet i Frankrig siden ungdommen, spiller en journalist, der nærmest ved tilfælde falder over et mørkt kapitel i familiens historie, der trækker tråde tilbage til et mindst lige så dystert kapitel i Frankrigs historie. Massearrestationen og deportationen af jøder i Paris i 1942. Udover Kristen Scott Thomas' dragende portræt af Julia, fungerer de kaldte hende Sarah ikke mindst takket være den unge Melusine Mayans, som spiller titlen Sarah. I de kaldte hende Sarah er intet bare sort eller hvidt. Mellemnuancerne er konstant på spil, også i Julias utrættelige jagt på Sarahs hemmelighed. Journalisten i hende søger sandheden instinktivt, men er det klogt at gøre? Sandheden har altid konsekvenser, og det er ikke sikkert, at dem, der konfronteres med sandheden, er klar til disse konsekvenser. En pointe, som instruktøren Parquet Brenner supert og vedkommende arbejder sig frem imod. 5 stjerner. De to hovedpersoner i dokumentaren How Are You er den dansk-norske kunstnerduo Elmgren og Dragset. Og gennem filmen præsenteres vi for nogle af deres værker, hører en smule om deres opvækst og tankerne bag deres kunstneriske udtryk. Vi følger dem ved en kontroversiel præsentation i Berlin, hvor de laver et mindesmærke for de homoseksuelle ofre for nazismen, men sagen tager en meget nutidig drejning, da udstillingen gentagende gange udsættes for hærværk, og det er der må sandes, at intolerancen ikke uddøde med Hitler. Filmens instruktør, Jannik Spilsbol, virker dog mindre interesseret i tankerne bag ved værkerne og mere optaget af selve arbejdsprocessen. Som i så mange andre kunstnerportrætter, forbliver vores hovedpersoner noget fjerne, og ikke mindst Dragset lærer vi knap nok at kende. Hvorvidt det skyldes manglende vilje til at gå bag om facaden, eller blot det, at der ikke er frygtelig meget at finde, vides ikke. Men det gør trods alt det ellers vellykkede portræt til en lettere vag størrelse. 4 stjerner. You always knew that place existed, didn't you? We've wasted weeks searching. And all this time you could have told me. Your tribe was there. And they butchered my father's men like dogs. Your father came to kill! He came to punish us because we would not bow to the name of wrong. Yes, I'd heard of this place. To me and to all my people. It is the place of heroes. How dare you! You're still my slave! And you'll be dead in a ditch with me! I don't need your miserable life! Store budgetter kan selvfølgelig købe alverden, men manglen på selvsamme kan også være en fordel. Det gør sig gældende i The Eagle, hvor der tydeligvis ikke har været råd til de allerstørste kulisser og horder af soldater, men hvor begrænsningerne faktisk er blevet til en fordel. Det har tvunget filmen til at holde actionscenerne på en forholdsvis lille og personlig skala, men af samme årsag blev det også betydeligt mere vedkommende. I stedet for hele tiden at forsøge på at imponere os med vældige syn, blev den nødt til at indfange os med sine figurer og deres dilemmaer. Kevin MacDonald, der tidligere blandt andet har stået bag State of Play og The Last King of Scotland, har heldigvis et talent for at skabe vedkommende personkarakteristikker, og selvom han har den temmelig kedelige Channing Tatum i hovedrollen, så formår MacDonald faktisk at få skabt en hovedperson, hvis skæbne man interesserer sig for. MacDonald er også snarrådig nok til at holde fokuset ved det omskiftelige herre-slaveforhold mellem Marcus og hans ven Aska, og den ellers så obligatoriske kærlighedsinteresse skæres fornuftigt helt fra. Dette er en stram økonomisk historiefortælling uden de store armsving, men også uden antydningen af overflødigt fedt på sidebenene. 4 stjerner. I'm already your best friend. It's kind of sad. Stop it. Thank you.
Thrilleren The Roommate er en anden af ugens andre nye premierefilm. Det er en amerikansk thriller, som er instrueret af den danske instruktør Christian E. Christiansen, som tidligere har lavet kritikerroste film som Zoomerne og Råzone. The Roommate er til gengæld blevet havlet ned af anmelderne i både ind- og udland, men den er dog tjent godt med penge, og vi mødte Christiansen i København for at debattere hans kontroversielle og første amerikanske produktion. Det er jo sindssygt svært at få lov at lave noget derovre, fordi der for det første er rigtig mange bud, og fordi der er enormt stor usikkerhed omkring projekten derovre. Det hele drejer sig om penge, og så kan man sige, så skal man på en eller anden måde have en garanti for, at man tjener sine penge ind. Så det er et svært projekt at kaste sig ud i. Min indgangsvinkel var jo, at vi lavede en kortfilm, der hedder Om natten, som blev Oscar-nomineret. Og i samme øjeblik, det sker, så bliver man ligesom inviteret over, og så er der en masse døre, der åbner sig meget hurtigt. Man kommer til at snakke med en masse folk, og du får et netværk. Og det er jo i bund og grund netværket, der er det vigtigste for overhovedet at komme i betragtning til noget. Fordi en ting er, at man har en eller anden form for talent, som de kan lure af i en film. Og hvis man bliver nomineret til en Oscar, så er der også en eller anden form for prestige involveret, som de kan bruge til noget. Men det er i virkeligheden de personlige relationer, som spiller den afgørende rolle til sidst. Hvordan du snakker med de her folk, og hvordan de forstår det, de vil lave. Om du giver dem den tryghed for, at de får, hvad de vil have, som er enormt afgørende for, tror jeg, om man får jobbet eller ej. Og så kan man sige, at den film, som jeg har lavet, er jo på ingen måde sådan en stor prestigefilm. Det er jo ikke nødvendigvis sådan en, alle ville have sagt ja til at lave. Der er jo mange, som ikke ville røre ved det, blandt andet på grund af genren, eller fordi de følte, at manus måske ikke var ambitionsrigt nok på en eller anden måde. Så altså, der er mange holdninger til det. Så det er selvfølgelig en grund til, at jeg får lov at lave den der. Det er det rigtige projekt og det rigtige tidspunkt at snakke med de rigtige mennesker og sige de rigtige ting. Der er sådan en masse ting, der falder sammen, og så en portion held også, kan man sige. Så der er ikke nogen sikker vej ind til det. Jeg tror, det er en masse tilfælde, der spiller ind. Men hvad var det sådan netop ved den her film, der tiltalte dig, gav dig lyst på? Jamen, altså, for det første, så er det jo en genre, som jeg elsker. Det er sådan en, hvad kan man kalde det, direct-to-DVD-genre, teen-bopper-thriller. Jeg kan lide dem både som thrillers og som gyser og slasherfilm og sådan noget. Jeg kan også lide alle mulige andre genre, men det her, det er sådan en af de der ting, som man har den der guilty pleasure ved at smide på. Selv når man ved, de er dårlige, inden man sætter dem på, så sætter man dem på og ser dem færdige. Sådan har jeg det med dem. Og nu tænkte jeg selvfølgelig ikke, at det skulle være vildt dårligt det her, men jeg tænkte, det var meget den genre, at vi lå. Og jeg må også indrømme, da jeg læste manus, så kunne jeg jo godt se plotlinjen fra Single White Female, som jeg synes var en ret fed film der i start 90'erne, tror jeg. Når man siger ja til det der, specielt den slags projekt her, som er et rendyrket studieprojekt, så ved man jo, at det er et meget producer-kontrolleret miljø, man hopper ind i. Og det var jeg også forberedt på, så det var ikke en svær omstilling for mig. Det var noget, jeg havde taget stilling til, inden jeg tog derover. Og den her film var også enormt kontrolleret producer. Men det betyder jo ikke, at de er nogle store onde mennesker, som bare siger, at du skal lave det dårligt, eller gøre det på den ene eller den anden måde. Det er jo et samarbejde, ligesom det er i Danmark. De vil jo også gerne have det bedste resultat. Det man så kan diskutere, det er, hvad er det bedste resultat? Er det instruktørens personlige vision for filmen, eller er det målgruppens ønske om, hvad de ønsker at se, eller det, der rammer målgruppen bedst? Og det er selvfølgelig det, producerne går efter. De går efter målgruppen, de går ikke efter den personlige instruktørs visioner på nogen som helst måde. Og det skal man acceptere. Hvis man ikke kan det, så skal man ikke arbejde i det system der. Og det kunne da også mærkes, altså jeg kunne da godt mærke, når vi ikke var enige, og samtidig argumenterer man for noget, og så får man ret, og andre gange argumenterer man for noget, hvor de siger, ja, det er meget fint, men vi gør det altså sådan her. Og så finder man sig også i det til en vis grænse, ikke? Men det er selvfølgelig det er jo et samarbejde, ligesom så mange andre steder. Følte du på en eller anden led, at der lå en bedre film inde i den og gemme sig, som du kunne have hivet ud, hvis du havde fået færre? Manus er, hvad det er, og det er den film, vi har filmet. Der er jo en ting, som produceren siger derovre altid, når det er sådan en studiefilm, det er shoot the script. Altså, du får ikke lov til at hoppe ved siden af. Samtidig kan man få lov til at lige lave en scene på en anden måde, eller lave nogle varianter af det, som man så kan vise dem. Det er ikke sådan, de siger, man ikke må. Når det så er sagt, kan man sige også, da jeg læste manuset, så havde jeg også kommentar til det, og vi fik også lov at ændre nogle ting. Man kan sige, at en af grundene til, at de henter en europæisk instruktør ind, kan jo godt på papiret være store og flotte ambitioner om at få et europæisk islet, men i bund og grund er det jo også et spørgsmål om, at de kan få en instruktør, der er lidt billigere, men som har noget erfaring, hvor hvis de skulle tage en amerikansk debutant, kunne få en også billigere, men så ville erfaringen måske mangle. Så det er også en årsag til, at de synes, det er så interessant at hive en masse europæiske instruktører til Hollywood i øjeblikket. Nu udkommer filmen jo så, og den går direkte ind som nummer 1 på biohitlisten i USA, men samtidig så blev den jo rakket ned af kritikerne. Var det en reaktion, du havde forventet?
Både og. Jeg havde ikke forventet, at den ville få de bedste anmeldelser i verden, fordi det gør den type film her ikke. Og Screen Gems havde også fra starten af sagt, at den her type film plejer vi at sende ud på et tidspunkt, hvor der er god chance for, at den ender på top 10 i en høj placering, men vi plejer heller ikke at få særlig gode anmeldelser. Og hvis man kigger på Screen Gems track record, så vil man også hurtigt opdage, at det er ikke lutter anmelderperler, der ligger i deres bagkatalog. Så det var ikke overraskende. Så kan man sige, at nogle af anmeldelserne var ekstremt ondsindede og sådan noget. Og der kan man jo mærke, at folk er blevet direkte rasende på den, og så udtrykker så meget aggressivt. Og det ved jeg ikke, om jeg havde forventet, men jeg er ikke i chok over det, vil jeg sige. Så det, på den måde er det ikke... Man kan sige, min sådan personlige stolthed kan da godt blive lidt ramt, når man sidder og læser de der ting. Men på filmens vegne, der betyder det ikke en skid, altså, kan man sige. Så det er i og for sig ligegyldigt. Du har stadig lyst til at give den gas i Hollywood, og den her modtagelse har måske ikke påvirket, hvordan det vil forløbe sig? Det er ligesom med alt muligt andet. Der er jo nogen, som tænker, det kunne vi fandme ikke lide, det der. Det er noget lort, ham skal vi aldrig røre ved. Men så er der dem, som tænker, hold da op, præmissen er virkelig fuldført her, og de er ramt plet med det, de vil, og der er gjort de ting, de skal. Og man kan sige, mange producer i USA, de ved jo, hvad forholdene er, og de ved præcis, hvad det er, Screen Gems laver og sådan noget. Så det er ikke sådan et problem inden for murerne. Det er sådan ligesom alle mulige andre steder. Det er sådan lidt todelt. Når man laver sådan en film, der åbner på den måde der, så giver det adgang til enormt mange møder, kan man sige, hvor man kan få lov at snakke med en masse folk om en masse projekter og sådan noget. Og det er så også det, jeg gør. Men der er ingen garanti for, at man får lov at lave noget igen overhovedet. Det er ligesom på ny gå i gang med at arbejde for det. For mit vedkommende, så vil jeg jo gerne lave noget, der måske har lidt større ambitioner på manuskriptets vegne, eller i hvert fald på opgaven. Udfordringen skal være lidt større for mig, før jeg synes, det vil være sjovt at lave noget igen. En højere budget, større stjerner, mere kompliceret historie, et eller andet, som ligesom er tiltrækkende. Fordi det, som man umiddelbart kan få tilbudt lige nu, sådan her nu, hvis man bare vil gå i gang igen, det er en eller anden slasherfilm til et lavbudget, et eller andet. Så er det måske lidt sjovere at lave sin egen, lidt mere personlige historie i Danmark. Det synes jeg i hvert fald mere interessant lige på det punkt. Men det betyder ikke, at jeg ikke har lyst til at lave noget derovre. Det skal bare være en lidt større udfordring. Ja. Og det er jo selvfølgelig måske også meget passende at spørge nu, hvor vi er ude ved Titgen-kollegiet, og filmen handler om folk, om veninder, der bor sammen, og roommates. Har du selv haft nogle ubehagelige oplevelser med nogle roommates igennem det? Jeg har aldrig gået sådan et sted overhovedet på nogen som helst måde, så nej, det har jeg ikke. Jeg har boet i bofællesskab med to kammerater, men jeg tror aldrig, vi overfaldet hinanden med hverken knive, hunde eller knogjern. Så... Okay, det er meget betryggende. Ja, det er meget rart. Christian er langt fra den eneste danske filmpersonlighed, som har haft succes i Hollywood. Vi kigger her på nogle af de andre af slagsen. Carl T.H. Dreyer er en af filmhistoriens største filminstruktører. En stor inspiration for både danske og udenlandske filmmager. Det ville måske være en tilsnilse at sige, at Dreyer var populær lige netop i Hollywood, men han var den første danske filmmager, som nød enorm succes uden for Danmarks grænser. Siden da har mange danskere nydt stor succes i Hollywood og omegnen, men primært foran kameraet. Birgitte Nielsen medvirkede i flere af 1980'ernes største actionfilm, det er blandt Rocky 4 og Cobra, og i en årrække var hun endda gift med Sylvester Stallone. Det var også i 1980'erne, at Danmark to gange vandt Oscaren for bedste udenlandske film. Den ene gang var i 1989, hvor Bille August vandt statuetten for Pelle Erobreren. Og siden da har August lavet et væld af film i Nordamerika. Ole Bornedal prøvede også lykken med en amerikansk genindspilning af Nattevagten, men det gik mildest talt knap så heldigt, selvom selveste Steven Soderbergh stod for manuskriptet. For nylig har Susanne Bier naturligvis haft masser af held derover. Først blev hun Oscar-nomineret for Efter Brylluppet, derefter lavede hun den undervurderede og oversete Things We Lost in the Fire, og så vandt hun Oscaren for et par uger siden for Hævnen. Viggo Mortensen er ikke så frygtelig god til dansk, men hans far er dansk, og Viggo kørte endda gaffeltruck i Esbjerg i sine yngre dage. Hurra for det. Og efter Iben Hjejle medvirkede i High Fidelity, og Connie Nielsen dukkede op i Ridley Scotts episke Gladiator, begge film fra 2000, begyndte de danske skuespillere for alvor at flokkes om Hollywoods porte. Nikolaj Coster-Waldau er nærmest blevet Ridley Scotts kæledægge, og især James Bond-franchisen har været god mod vores lille kongerige. Ulrik Thomsen optrådte som en lille skurk i The World Is Not Enough, og senest har både Mads Mikkelsen og Jesper Christensen slået gæggen løs som skurke i Casino Royale og Quantum of Solace. Husk i øvrigt, at du på hjemmesiden kan finde vores interview med Christensen, hvor han netop taler om sin rolle i Quantum of Solace. Senest medvirkede både Ture Lindhardt og Nikolaj Lee Kaas i Angels and Demons, hvor især Kaas gjorde det rigtig godt i rollen som en koldblodig lejemorder. Det var alt for denne gang på Films TV. På gensyn!
Husk, at du let kan finde alle vores Films TV-udsendelser på hjemmesiden under Films TV-fanebladet. De ligger også i high definition på videovideo.dk, hvor du også kan finde flere udsendelser af Railgun TV, vores web-tv-program om spilverdenen. Du kan også læse flere anmeldelser og artikler på Films, som du kan diskutere i vores omfattende forum.